Hej Gustav, og velkommen til. Og ja, vi har det fabulous. Hvorfor tror du, at du kan vinde årets kendis? Skat, jeg har det så fantastisk. Du ved jo godt, at jeg lige er kommet med til forlægger til Love. Okay Gustav, men hvorfor tror du, at danskerne bliver ved med at elske dig? Skat, det er fordi jeg er så lækker og fabulous. Kan du prøve at fortælle om dig selv? Ja, selvfølgelig. Ej, jeg ved ikke, hvor jeg skal starte med. Men ligesom verdens bedste menneske, og alle elsker mig. Og ligesom nu verdensberømt på grund af alle mine sange. Blandt andet i Legoland, som er Sjælland, og Langeland. Stop! Du ligner jo noget, der er løgn, men det skal jeg nok klare. Ej, stop, du skal røre mig, din racist. Jeg er racist. Jeg er stylist. Jeg er ligesom også det, jeg Gustav, siger du, at du bliver verdensberømt på grund af dine sange? Ja, det er det, jeg siger. I den forbindelse vil vi vise jer et klip, hvor vi ser, hvordan Gustav vælter sig i succes. Ej, det er godt, så der kan jeg tjene rigtig mange penge. Hvem vil ikke have det, Gustav? Du lyder skide godt. Hvem vil ikke have det, Gustav? Hvem vil ikke have det, Gustav? Føj, noget Hvem vil ikke have det, Gustav? Det er bare sådan. Hvem vil ikke have det, Gustav? Sikke der bliver rundt, jeg er Hvem vil ikke have det, Gustav? Hvem vil ikke have det, Gustav? Hvad laver du? Jeg giver dig en bøde. Det var simpelthen ikke mig. Okay, det var mig. Nå ja, men Gustav, er du ikke sød at sætte